Jeg er overhovedet ikke frisk i dag. Overhovedet ikke. Skal vi tage en tur til? Nej, vi kører til den narfilm, mand. De to gamle venner, Dan og Idris, har sagt ja til at lade sig udfordre og være dristige vandaler. Jeg gider ikke at lege i dag. Jeg gider simpelthen ikke at have nogen challenge. Jeg gider ikke at være det der. Og jeg synes også, at dristige vandaler er et lortenavn. Vi skal hedde gamle idioter. Er der passe på, for den her vinkel til den her. Jeg har en bryst, der hænger. Så er vi af. Gå lige væk. Hvad fanden er der at snakke om i dag? Jeg gider ikke. Vi må ikke snakke om fisse. Vi må ikke snakke om kvindenedgørelse. Vi må ikke snakke om mænds rettigheder. Vi må ikke snakke om politik. Vi må slet ikke snakke om indvandrerpolitik. Nej, overhovedet ikke. Tæl om din træning i dag. Hvad gjorde Mike ved dig? Han proppede en tør pik i røven på mig, og så måtte jeg sidde på den. Og det gjorde ondt. Jeg har faktisk noget at snakke om i dag. Nå? Jeg har jo foreslået, eller ikke foreslået hedder det. Jeg har jo prøvet at få min godkendelse af min kone om at kunne lave noget, som er så skørt som at cykle en lang tur. Med din kone? Nej, for helvede ikke. Jeg er lykkelig gift, men du ved... Nu kæft med den kælling. Ja. Det gjorde du også sidst. Jeg er lykkelig gift. Ja, det er skat. Du ser det. Du ser det, skat, ikke? Hold nu kæft. Du ser du mig. Ja. Sig det. Hun har faktisk ikke set sidste afsnit. Fuck af. Jeg kigger ikke. Vi skal være pornoskuespillere. Skuespil? Ja, porno. Men det er jo ikke grænseoverskridende eller udfordrende. Det kan vi jo. Ja, for helvede. Hvor svært kan det være? Det er jo for dem. Helt seriøst, hvor svært kan det være? Jeg håber, det er en dejlig steg, der skal instrueres. Ja, jeg er lykkelig. Hvem er det, der ser sådan to gamle smadrede idioter? Jeg kan simpelthen ikke se. Jeg er bare ikke generationen, der synes, jeg selv er særlig interessant. Men det gør jeg ikke. Har du tænkt, at vi skal sidde og snakke en halv time, eller hvad? Altså helt seriøst, når jeg står og snakker om en lorte weekend, jeg har haft. Nu gider vi kraftigt ikke snakke mere. Sluk det lort. Ja. I dag skal dristige vandaler møde skuespiller Rasmus Hammerik og udfordres på deres skuespillerevner. Jeg har fået fornøjelsen af at skulle køre Idris og Dan igennem lidt skuespillerøvelser i dag. Vi skal lave noget kropsopvarmning, og så skal vi lave noget slow motion møde på gade, og så slutter vi af med at lave noget, der hedder nultekster, hvor vi kan improvisere lidt hen over noget, der er skrevet forvejen. Nå, det var cool. Fuck, hvor er det dårligt. Rasmus! Hvor er det hyggeligt! Det er dig! Kom indenfor. Så nu skal vi ligesom lidt til kernen. Dan og Idris. Vi skal gå fra grin til gråd til grin igen på 3 minutter. Jeg kan græde på kommando. Kan du det? Ja. Perfekt. Så er der jo ikke noget, så behøver vi bare gå hjem. Vi skal selvfølgelig starte med at varme vores kroppe op, og det foregår ikke helt på den måde, som I sikkert er vant til op fra træningscenteret. Vi skal ligesom langsomt blive bevidst om vores kroppe. Det at lave skuespil handler jo rigtig meget om at få krop og hoved til at spille sammen. Og hvis jeg bare bad jer om at gå rundt og spille en tekst lige nu, så ville I bare blive sådan nogle talking heads, der bare gik rundt, og så ville I have sådan nogle stive kroppe, der gik rundt. Så vi skal ligesom lige have kontakt til kroppen og mærke den og lære den at kende. Og så starter vi bare lige med at lade musikken strømme ud i fingrene. Så det eneste, vi bevæger, det er bare lige vores fingre. Hvis man ligesom kan mærke, at man ryger op i sit hoved og står og tænker alt for meget på, hvad fanden laver jeg her? Jeg står midt i og bevæger mine fingre. Så lige send energien ned i fødderne igen. Bare lige. Nu giver vi lidt mere fri, så nu må skuldrene også godt komme med. Så nu kan vi løfte armene op, og vi kan sende armene ud til siden, og vi kan gøre lige, hvad vi har lyst til. Nu er der lidt anden feeling, vi kører stadig. Ja, den her, den hedder simpelthen intet mindre end Hollywood Unleashed. Så jeg tænker, det er der, vi starter. Så det er også fingrene, og det er armene, og det er skuldrene. Der er en lidt anden energi nu. Men også hoften. Kører frem og tilbage. Vi lader også hovedet blive løst, så det kan nikke, det kan køre fra side til side. Det hele er bare en stor. Vi forestiller os, at vi kender de der dyr, som man kunne trykke ned under, og så faldt de sammen, for de havde sådan nogle bløde knæ. Det samme sker vores knæ her, det hele bliver blødt. Også godt det her. Ja, så bliver det lidt mere hiphoppet. Ja. Og hvis man har lyst, og man tør, så kan man begynde at bevæge sig ud i rummet. Hvis man tør? Vi søger ikke efter dansen. Vi søger efter hele tiden at blive overrasket af vores kroppe, så vi ikke ved, hvad det er, der sker. Hey, nu gjorde min hånd det der, nu gjorde min arm det der. Ja. Det er godt det der, Dan. Husk armene i drift. Ja, fingrene er stadigvæk levende også. Nu har vi ligesom fundet ud af, at kroppen fungerer, så nu skal vi ligesom bare lige gå lidt rundt i rummet. Fordi noget af det, der er som skuespiller, det er, at jo bedre man kender sin krop, jo bedre kan man spille skuespil.
Fordi jo mere mærker man også, hvor følelserne sidder hen. Nu er vi ikke bare på vej mod bussen, nu er det altså også juleaften, og vi er på vej ud for at købe den sidste julegave, som vi ikke har fået købt. Og vi ved, hvis vi kommer hjem og ikke har den med, så er der lort og lavkage. Det er tempo 5. Der er rimelig meget smæk på, når vi er oppe i tempo 5. Kan du ikke sige, at det er konen, der... Det er konen, der sender ud for at købe den sidste julegave, og du har glemt det, og det er hendes. Og hun har sagt, at jeg har sådan glædet mig til at få den åbnet. Jeg tror, at der er mere panik. Er der mere panik? Ja, det er det. Dan er nærmest oppe i halv løb, ikke? Ja, fordi det er den der angst, der er forskellen, ikke? Jeg løber af frygt. Det er frygt. Det er angst. Det er angst og frygt. Det er angst nu. Ja, fedt. Tempo 1, som er det, der hedder slow motion. Det er virkelig her, hvor man kan mærke, hvordan man i virkeligheden sætter sin fod i gulvet. Det er ligesom at vente på konen, når hun skal gøre sig klar. Fuldstændig det samme lort. Altid fucking bagefter, mand. Ulideligt simpelthen, det der. Og hvad hvis man gør det til sådan helt tai chi-agtigt, hvor det bare, altså hvor det handler om det at bevæge sig enormt langsomt? Så er det jo idioti. Prøv en øvelse, og det her det er ikke en nem øvelse. Men lad os se, om det kan lade sig gøre. Hvis I stiller jer hver jeres ende. Okay. Så står I og kigger på hinanden der. Og nu kigger Dan på Idris, og så beslutter han sig for inde i sit hoved, hvem er Dan? Eller hvem er Idris? Meget speciel person. Ja. Og er det positivt eller negativt? Okay. Godt. Så I ved ikke, hvad I hver især tænker om hinanden. Så helt i slow motion går imod hinanden. Og så må vi jo se i det møde, som der så sker, om I kan aflæse, hvem den anden er, og hvad der sker, hvis de her to personer møder hinanden. Hvis man virkelig har glædet sig til nogen, så kan man måske lægge armene ud til at gøre klar til et kram, hvis man er det, man har lyst til. Det er lige 5 svin først her. Det kan ikke skræmme mig, Dan. Vi opdrager med det. Vi kan lave en high five. Jeg ved det ikke. Lad os se, hvad der sker. Alting er slow motion. Alting er slow motion. Ja. Kom her. Det skal lige sige knæ. Smukt møde. Dejligt, boys. Var I i tvivl om, hvordan de havde det med hinanden undervejs? Nej. Overhovedet ikke. I kiggede på hinanden, og så I, at der blev sendt et smil, og blev gengældt. Ja. Fedt. Nu fik I lov til selv at bestemme. Nu bestemmer jeg. Så vi går tilbage. Vi behøver ikke gå helt lige så langt. Vi kan godt nøjes med at måske starte her, fordi I er så gode til at gå. Er det i samme pace? Det er samme pace, det er slow motion, men nu fortæller jeg dig, hvem det er, du står. Okay. Du synes, han stinker helt. Du prøver virkelig at komme væk fra ham. Du skal ikke være siden til mig. Og slow motion. Fantastisk, boys. Kan han slappe kroppen igen? Ja. Vi fik simpelthen her lavet et stykke hverdagsdramatik. Dan, hvad tænkte du, Idris, tænkte om dig? At jeg lugtede-agtigt, eller at jeg var et møgdyr. Ja, du var et møgdyr. Og Idris, hvad tænkte du, Dan, tænkte om dig? Svin og racist, han kunne ikke lide mig mere. Han kunne ikke lide dig mere. Det er svært at spille. Det er svært at spille, ikke, fordi du godt kan lide ham. Ja, det er dejligt. Det er svært. Jeg følte mig svigtet, da han vendte siden til mig. Ja. Jeg kunne jo ikke det skal du da ikke gøre. Jeg kunne ikke lide dig så godt. Og på en måde var det også en glæde, fordi du synes, han lugtede virkelig, virkelig dårligt, ikke? Det er også rart. Ja, det er rigtigt. Altså, hvis han nu havde gået efter en krammer, så kunne det godt være, at det havde været lidt hårdere, når du virkelig havde det sådan, at han lugtede så dårligt, ikke? Vi tager lige sidste. Kigger på mig, så bare tænker, hvad fanden er det dig, men du er ikke helt sikker, så du ligesom bare om det er ham. I slow motion. Hvor var det? Det var smukt. Når vi arbejder lidt med kroppen. Vi arbejder lidt med slow motion og dermed nogle følelser. Skuespillet er jo også tekst. Og jeg har ligesom tænkt, impro vil ikke være noget problem med jer to. Kunsten i skuespillet er jo at få andres ord til at leve. Så derfor har jeg skrevet nogle ord, som I skal få til at leve. Som I simpelthen får på papir? I får simpelthen på papir. Altså, jeg havde jo planlagt, at vi skulle spille Brokeback Mountain, men... Og så skulle de to fotografer være hestene? Så skulle de være hestene, og så skulle vi tænde en bål og sådan noget nede i Enghaveparken, og så... Og så hen ved klokken 10 skulle vi pule løs bag ved skuerne? Det styrer I helt selv. Men jeg er jo lykkelig gift. Ja, du er lykkelig gift.
lad os prøve at spille den en gang, hvor at det er to mennesker, der godt kan lide hinanden. Hej ven, vil du med? Ja, hvor skal vi hen? Til verdensende. Det er langt. Det er ligegyldigt. Tiden er ligegyldig. Når jeg er sammen med dig, så er tiden ligegyldig. Om så, lad os gå. Nu laver vi en her, hvor at, Dan, du synes, han er knap så fed. Det er lidt langt. Der skal måske penge på bordet, for jeg skal med der, ikke? Og Idris, du synes, at ham der, han er the shaifu. Hey mand, vil du med? Hvor skal vi hen? Til verdensende. Mig og dig. Der er lidt langt, er der ikke? Sammen med dig, så er tid ligegyldigt, mand. Kom nu. Så lad os gå. Ja! Det bytter vi bare lige for sjov, fordi I er så gode skuespillere, så du har egentlig ikke lyst til at skulle have ham med nogen steder, og du vil rigtig gerne med. Nu er du så irriterende. Vil du med, eller? Ja, hvor skal vi hen? Det hedder så til verdensende. Der er lidt langt, er der ikke? Det er jo ligegyldigt. Tiden er jo ligegyldigt, når jeg er sammen med dig. Men så lad os gå, kom. Nu vil jeg lige have lov til at tænke over det, ikke? Dreng, nu har vi arbejdet i det, der hedder naturalistisk teater, ikke? Det er følelser, som vi kender dem som voksne mænd i den her verden. Der er jo også genre inden for teateret. Der er også noget, der hedder musical, for eksempel. Skal vi synge? Ja, skal vi ikke det? Skal vi ikke spille den her lille scene som et lille syngespil? Min Dan, vil du med? Hvor skal vi hen? Til verdens ende. Der er lidt langt. Med dig er tid ligegyldigt. Så lad os gå. Vil du med? Hvor skal vi hen? Til verdens ende. Der er lidt langt. Nej, med dig, min ven, er tid ligegyldigt. Så lad os gå. Altså, jeg siger bare, jeg vil købe billetter. Jeg synes, det er verdensklasse, det der. Drenge, det var simpelthen det, jeg ville pine jer med i dag. Det er ikke noget sjovt. Fedt. Jeg synes, det har været en fornøjelse. Jeg håber, I er blevet lidt klogere på jer selv og jeres egen krop. Ja, nu vil jeg, Og hinanden. Ude af kroppen-agtige nu. nu vil jeg synge mig ind til hver en træning, vi tager sammen. Vi skal have en god kaffe, og du skal give. Det gør jeg. Jeg synes, det er en god idé. Fordi jeg har jo selvfølgelig ikke... Rasmus for helvede! Fornøjelse. Kanon, mand. Det var sjovt. Fedt. Da vi lærte hinanden at kende for 8 år tilbage, er det jo snart efterhånden, ikke? Hvem fanden har forestillet sig, at jeg skulle synge til dig, og du skulle synge til mig? At synge opera på kommando af en maskulin mand, det er sådan lidt... Du gider holde din kæft, din idiot. Ja, det er lidt... Faktisk, det... ja. Men det er jo heller aldrig noget, jeg har foretaget mig. Det er jo aldrig noget, der har sagt mig noget, eller prøvet. Musical-ideologien er jo noget land. Jeg synes også, det var grænseoverskridende at spille over for en, man kender. Ja, nej, det synes jeg var fedt. Det var trygt for mig. Synes du det? Ja. Det synes jeg faktisk var med. Fordi, nu skal jeg jo ikke få det til at lyde som om, jeg er superstjerne herovre, men jeg har jo lavet lidt. Og det, jeg har været vant til, det er jo selvfølgelig altid at være over for andre, som jeg ikke kender. Så lige pludselig kommer den her verden ind i noget, som er meget tæt og nært. Det synes jeg var dejligt. Det er dejligt for mig. Det kunne jeg godt lide. Men det synes jeg var lidt grænseoverskridende på en eller anden måde. Jeg har ikke prøvet det her, vi gjorde i dag overhovedet. Men men så skal det være noget, der er arrangeret bag min ryg. Jeg kunne aldrig finde på at melde mig til det. Nej. Men at få det arrangeret bag ens ryg, det kunne da være meget fedt. Men jeg synes faktisk, det satte mig, altså det gav mig nogle værktøjer. Det gør det jo nok ikke for Dan. Til at lyve for Sjæne? Ja, lige præcis. Jeg er lykkelig gift.